Hej, jeg hedder Johnny Ankjær. Jeg ejer din boligpartner. Jeg er ejendomsmægler. Det har været 30 år. Så skal du bruge en ejendomsmægler, der ved alt om bolighandel, så ring til mig. Jeg har også fast salær. Det vil sige, ingen overraskelser. Du ved, hvad du kommer til at betale den sidste ende, uanset hvordan det går. Vores salær, det er inkluderet foto, plantegning, annoncering på boligsiden.dk, på Boliga.dk, på Kibo.dk og på vores egen hjemmeside selvfølgelig. Vi har også køberkartotek, som trækker en del kunder til. Skal du sælge, og har du en lejlighed, så kan du få solgt til et fast salær på 39.995. Har du en villa, jamen så koster det lidt mere. Så koster det nemlig 64.995. Så har du brug for en ejendomsmægler, der ved noget om det, så ring til Johnnys hotline 21 44 18 18. Ring allerede i dag, så kigger jeg ind til dig i morgen. Glæder mig til at høre fra dig. Tak.